Hej folkens, og velkommen tilbage. Vi fortsætter på singleplayer-mappet, og som I kan se derude i horisonten herude, og ja, jeg kører med default texture-pack igen, fordi jeg gider simpelthen ikke at høre på alt det brok om Nej, Prim, vi kan ikke lide det texture-pack, det er kun det andet texture-pack. Du må ikke bruge det texture-pack, ja, Prim. Så jeg kører med det her, indtil jeg lige får installeret, Faithful, eller den der Traditional Beauty, altså et HD default texture-pack. Men ja, som I kan se, så har jeg fået bygget lidt på slottet her. Det gjorde jeg på en livestream. Og det er faktisk noget, som jeg lige vil have en lille snak med jer om. Men skal vi ikke lige starte med en intro? Godt nok. Nu skal I høre, folkens. Jeg vil begynde at livestream lidt mere, så det bliver ikke sådan nogle vildt lange livestreams eller sådan noget, men jeg vil begynde at livestream lidt mere, og så i de livestreams vil jeg fortsætte med at bygge lidt på singleplayer-mappet her, og så når vi har fået lavet noget vildt, eller ja, i det hele taget, når jeg så optager på den her Let's Play, så viser jeg, hvad der ligesom sådan er sket siden sidst, hvis der har været livestream i mellemtiden. Hvis der ikke har, så ja, så fortsætter vi bare, hvorfra vi kom, ikke? Men som I kan se, så er der blevet, bygget en del, de her to tårne. De er ikke så vilde, men det skal heller ikke være sådan et sindssygt slot, det her. Det er der ikke plads nok til, simpelthen. Jeg skal lige hapse den der. Og så er nogen, der har skrevet, Brian, du skal ikke putte mods på, fordi det ødelægger det hele, og jeg kan i og for sig godt forstå, hvad de mener, men jeg har overvejet at tage nogle mods på alligevel, som om ikke andet, så det de gør, det er, at de bare, gør spillet pænere. Sådan et furniture mod, for eksempel, eller sådan noget, hvor det bare handler om at give nogle flere muligheder for at udsmykke rummet. What the fuck? Når den skulle have været? Okay, det kan jeg ikke lige gøre der. Så må vi gøre sådan her. Men ja, sådan nogle furniture mods, hvor man kan lave bedre møbler. Det var fandme en fail. Vi sætter den der. Så hopper vi derop. Wow, seriøst? Hvordan fanden gjorde jeg det? Nå, sådan der. Men ja, put nogle mods på, som udelukkende sådan forøger æstetikken i spillet. Fordi det tror jeg kunne være okay. Og der skal sgu da også være et vindue, hvor der er det der, det irriterer mig lidt. Nå, vi finder ud af det her med vindue på den her sal bagefter. Lige nu der laver vi det bare lige sådan her. Det skal være en 2'er, tror jeg. Sådan der. Og så er nu er der efterhånden så mange, der har spurgt, om ikke jeg snart begynder at spille Spore igen, så jo, ved du hvad? What the fuck? Det gør jeg kraftedeme. Om ikke andet, så bare for hyggens skyld. Det kunne da være meget spændende. Så ved jeg, at der skal være vindue der. Lad os se en gang. Så skal de der to... Okay, godt nok. Vi løber lige op igen. Nej, det gør vi ikke. Jeg har fået samlet nogle flere ressourcer i øvrigt. Jeg har skaffet mig nogle køer. Det er dejligt. Og så har vi fået dem til at hore helt vildt. Da jeg havde texturepack på, der kunne kende forskel på dem, og der havde jeg givet dem navne og alt muligt lækkert. Nu kan jeg ikke kende forskel på dem, så nu har de altså ikke nogen navn længere. Lad os lige give dem reason to fuck. Yes. Hey, lille ko! Vil du ikke? Lille ko! Hvad med dig? Du har ikke lyst til at knalde? Hvis nu I to lige mødtes sådan et sted på midten der. Sådan der. Det er fordi, jeg skal bruge læder til min bør der. Lad os lige lokke alle dyrene med herovre. Kom, alle dyr. Kom, alle mine dyr. Ja, kom til mig. Kom til mig. Er der ikke en gris, der kan knalde der? Seriøst. What the fuck? Fuck, jeg fejler i det her. Sådan der. Nu kan de lige knalde. Haps. Og så kan vi stikke af. Næsten. Sådan der. Men jeg har faktisk installeret et mod. Det kan I lige prøve at se her. Når jeg trykker O, det er Camera Studio Mod Options, Camera Studio Mod Options, vi er kommet ind i. Men det var en, der skrev til mig på min Facebook, at i det her Camera Studio Mod, der kan man optage i third person samtidig med, man bygger.
Og det tænkte jeg, det er fandme vildt, hvis det kan lade sig gøre. Jeg kan ikke vise det nu, hvor jeg optager med Frap samtidig. Men det er sådan noget med, at hvis du sætter den op sådan her, at der står on, on, on hele vejen ned, og så fyrer du bare godt op i videospeed. Sådan der. Nu det her, det er 30 sekunder er lige med 1 sekund i videoen. Så det kommer til at gå fucker stærkt, ikke? Men jo højere du sætter den her, jo mindre belaster du din computer, ikke? Og min computer, den laggede helt ud ved 10, fordi jeg har en skøjet computer. Så jeg tænker på, at jeg skal i hvert fald lade den på 20, hvis jeg prøver det igen, det her. Så kan man sætte den til at videorekorde på F12. Det vil jeg så ikke gøre. Jeg vil hellere gøre det, at jeg går rundt, hvis jeg skifter til, hvad hedder det, Creative Mode for eksempel, og flyver op et sted og kigger ind på slottet der, og så trykker P, så laver den en... et kamera, hvad hedder det, point. Jeg kan lige prøve at vise jer det en gang her. Og så trykker jeg P her. Og så løber jeg lige herover. Og trykker P der. Så skal jeg lige ind og have sat den til, den ikke skal optage. Du skal det hele taget ikke optage. Vil du ikke lade være med det? Ding, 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 ding. Nå, okay, lad os så prøve, nu kan I prøve at se her, hvis jeg nu sætter den til, hvis jeg så skriver slash cam start, og så sætter vi den til 10 sekunder, og så skal jeg faktisk bare skrive 10s, sådan der. Så skal I, nu skulle I gerne kunne se min character pop op herover til venstre, og så bevæge sig hen over billedet, men lad os nu se. Nu lægger den garanteret helt ud. Ja, se, der kommer han. Og så optager han lige nu, faktisk. Og jeg kan lige prøve at sætte det video ind, som han har optaget. Det prøver jeg at sætte ind nu her. Og nu er der super lag og alt muligt og sådan noget der. Og min computer starter jetmotoren helt op. Men ja, jeg sætter lige det video ind, så I kan se, hvordan det så ud her. Godt nok, som I kan se, så er det meget hurtigt, fordi jeg havde sat den til 20. Så 20 sekunder in-game er lige med 10 sekunder. Nej, 1 sekund video. Så det vil sige, videoen her blev ultra, ultra kort. Man kan selvfølgelig gøre det bedre, og hvis man ikke optager med Fraps, så tager det heller ikke så meget af ressourcerne og sådan noget. Men det er en måde, man kan optage sig selv og bygge på i hvert fald. Og det er noget, jeg har tænkt mig at benytte mig af i mine kommende speedbuilds, når jeg lige har fået lavet med indstillingerne og fået det sat op, så det kører bedre. Så, det var vist så meget seriøsitet, vi skulle have i den her video. Så nu skal vi bare... Kom nu ind af den dør, Brian. Seriøst. Vi gør det, vi lige sover lidt, og så tænker jeg på at få lavet det der enchantment table, og så måske få lavet en port til Nether, og så tager vi på opdagelse i Nether. Lyder det ikke spændende? Jo, det gør. Det var godt. Så lad os lige gå ned og hente vores obsidian. Hops og en lighter. Har jeg ikke et eller andet, jeg lige kan læse af? Jeg har noget gravel. Der. Sådan der, det burde være nok. Vi skal have 2 diamanter, er det ikke sådan? Og så hvis vi bare tager alt vores obsidian. Hvad fanden er det mere, man skal bruge til et enchantment table? Er det redstone? Er det en enkelt af dem? Jeg kan simpelthen ikke huske det. Er det så sådan noget med... er det ikke sådan noget i den retning her? Nej, det var det ikke. Skal de så heroppe stå? Nej. Oh my god, de kan ikke huske, hvordan fanden man laver. Okay, jeg vender tilbage lige om 2 sekunder. Eller for jer, der er det så ingen tid. Lige 2 sekunder, så er jeg der. Okay, jeg fandt ud af, at jeg skal åbenbart bruge en bog. Eller en bookcase op i toppen. Så nu er vi nødt til at gå lige ud og slagte nogle køer. Har jeg et svær med mig? Det havde jeg der. Så lad os stræbe nogle køer. Og få deres leder. Ja. Spis lige noget morgenmad. Det plejer Marie altid at sige, når man har sovet i Minecraft. Så skal man huske at spise morgenmad, far. Og det har hun jo i og for sig fuldstændig ret i. Hvis nu lige I gider at flytte jer, lorte hens. Okay, undskyld ko, men altså, ikke noget læder, seriøst. Okay, der var lidt læder. Hvor meget var der? 1. Wow. Fuck my life. Jeg tror, der var Mike, der døde der. Fuck, vi dræber alle de voksne. Åh, jeg slog en lille ko. Undskyld, ven. Sådan der. Lad os se, hvad vi fik ud af det. Vi fik 5 læder. Hvad er det? Det må det jo så være 5 bøger. Det bliver spændende, om det er nok. Jeg ved det ikke.
Jeg kan ikke huske, hvor mange bøger der skal til. Det er sådan, at der skal 3 bøger til eller sådan noget, ikke? Skal jeg have fundet vores papir? Hvordan var det, jeg gjorde det? Der var det. Vi kan jo faktisk lave en del af de her fuckers. Hvor det var, vi gør lige noget sejt og putter den der i. Whatevs. Gør vi sådan der. Og så sådan noget med, at så kan jeg bare smide læderet ind, og så bare putte 3 papirer ind. Whatever. Sådan. Der. Godt nok. Så har vi det på plads. Og så er det sådan noget med, er det ikke sådan der? Det er rigtigt. Jeg gjorde noget rigtigt. Så i det. Og så er det. Nej, det var det ikke. Sådan. Og nej, Brian, for helvede. What the fuck? Skal det være der, så? Eller skal den dernede? Wow, seriøst? Okay, 2 sekunder. Seriøst. Rend mig i røven, hvem end der har lavet den fucking... Oh my god, den idiot. Der er en anden, der havde lagt en... How to make an enchantment table. Og så havde han sat en bookcase derop, men det skulle fandme bare være en bog. Fucking goddammit. Okay, men vi skal også lave en portal til Nether. Okay, let's do this. Let's do this! Motherfucker! Enchantment table, kan vi vente lidt? Kan vi lave flere bøger egentlig? Wow, nu har jeg jo spildt... Nej, det har jeg jo ikke engang, for jeg skal på bookcases. Nå, ja, det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Vi sætter enchantment table ud alligevel. Hvor vi sætter det herinde? Det kan vi lige så godt, fordi det her rum, det kunne være fint nok til at have en masse bøger i. Så hvis vi sætter den der, så kan vi have bøger inde på indersiden. Lad os se, hvad den kan nu. Sådan i teorien. 6, 7, 8. Ja, det er vist. Det er ikke godt nok. Hvis vi så prøver at sætte en enkelt bookcase ud, hvad kan den så? 8, 7, 8, 8. Det er ikke godt nok, det gider vi ikke. Men nu har vi ligesom startet op på det. Det er fint nok. Og så skal vi have lavet en portal til Nether. Til helvede. Ja. Vi skal til helvede. Det bliver spændende, folkens. Glæder jeg ikke? Oh my god, jeg kommer til at rage så hårdt dernede. Jeg hader virkelig at være nede. Altså sådan overdrevet meget, jeg hader det. Men ja, nå. Nu får vi se, hvordan det går. Lad os se, om der er et godt sted til at placere det. Kunne vi gøre det? Hvordan er det? Der skal være 2, ikke? Jo. Vi kunne gøre det. Vi gør det oppe ovenpå. Nej, det gider jeg ikke. Vi gør det hernede. Au. Og så sætter vi den bare. Er han økse med mig? Der er selvfølgelig ikke, nej. Sætter den. Oh my god, jeg er så fucking forvirret. Jeg kan aldrig beslutte mig for sådan noget her. Vi sætter den herinde. Haps. Og haps. Sådan der. Nu bliver det rigtig spændende. Var det egentlig fucked? Jeg kan ikke huske, hvordan man crafter en skid længere. Hvor høj den skal være? Er det ikke sådan der? Det finder vi lige ud af. Det virker. Okay, så skal vi lige have fyldt en masse lort her i. Kan vi lige skulle lave endnu en kiste. Ja. Sådan der. Vi har lige spillet LOL. Mig og Provinces og Nana LB og Freak.dk og Kasper hedder han. Ham som der ikke har en YouTube-kanal. Altså han har en YouTube-kanal, men han lægger ikke videoer op på den. Vi har lige haft nogle LOL-spil. Det gik altså ikke så godt, som man kunne have håbet. Lige skruer for mine blæser her, tror jeg. Så for satan, nu går turen til Nether. Det er første gang, vi har været Nether i den her verden, så det bliver rigtig spændende nu. Hvad sker der? Okay, lad os lige... Vi skal også lige væk herfra, fordi hvad nu hvis der er en gas? Oh god.
God, jeg kan høre en gæst. Vi skynder os lige at snuppe noget af det her. Og så lagger vi lige lidt, fordi den lige skal loade en masse. Super. Og så tænker jeg, vi skal prøve at finde sådan et nether castle eller sådan noget. Måske vi skal prøve at bygge et, en base herinde også. Her i nether. Og sådan en nether bricks. Oh god, nej, lille gæst, gå væk fra mig. Super. Vi kan også prøve at kæmpe imod den, og så se hvad der sker. Okay, bring it on, bitch. What you got? Kan du se mig? Wow, kan du se mig? Hello? Står lige her og hopper. Vent lidt, der er et eller andet buggy her. Skal vi, okay, vi prøver lige en... Åh, lag! What the AF, min computer er blandt jordens dårligste, tror jeg. Come at me. Come at me, bro. Ja. Kom så. Vi stikker lige af hernede. Kom så. What you got? What you got? What you got? What you got? Kommer der flere? Det var kun den ene, vi fik lukket hernede. Super. Lad os så se. Gør det sådan her. Ops. Nu skal vi være meget stille. Vi skal lige stille os inden. Oh god, han ved, jeg, han ved, jeg er ude på at slå mig ihjel. Og så der, homie. Ja, du er farlig. Det var som sådan en forvokset gorilla. What you got? Ikke en skid. Lol, faldt du ned, ven? Op igen. Okay. Hvis på Brian, ikke fald ned. For satan. For alt i verden, ikke fald ned. What? Var der en bag ved mig også? Det var der. Oh, yes, fuck you. Og så se. Læg. Kom. Der. Nej, så vi sidder. Oh god. Nej, jeg kan ikke lide det. Okay, dig. Du er så færdig. Yeah, baby. Yeah, bitch. What you got? What you got? Oh yeah. Okay, jeg tør ikke at være her mere nu. Det stikker. Jeg er så fucking dårlig til det her. Hej. Kan vi tage lige dem her? Come at me. You mad, bro? You mad? You mad? You making me mad? Oh god, vi skal væk. Stik af nu. Let's get the fuck out of here. Hurtigere, for satan. Det var tæt på det der. Jesus Kristus og hans barberede fucking testikler, det var tæt på. Damn, Sean. Nå, lad os lige hapse alt det her. Nu har vi nemlig noget mere guf til vores kister. Vi render lige ind i vores hovedhus. Hovedhus, hvad fanden? Jamen jeg ved ikke hvad jeg skal kalde det, du ved. Det er huset som er vores det der hus, okay? Nå ja, forresten, hvis I ikke så med på livestreamen, så undrer I måske over hvad fanden det her det er. Men det er jungle wood og kakaobønner, som jeg har lavet til sådan en lille kakaofarm. Der kommer ret meget kakao ud af dem her, sådan gerne en stack eller to. Det er ret nice. Og det er jo alt det, jeg har brug for. Jeg skal lave nogle småkager og sådan noget. Jeg har faktisk overvejet at lave en etage hernede, også bare lige sådan for at gøre det lidt mere pimp. Hvad er der egentlig herinde? Ikke en skid. Could work just fine, actually. Det tror jeg sgu, vi prøver. Hvad er det der? Er det så gulv, eller hvad? It is. Yay. Jeg er så glad nu. Jeg fandt ud af noget og gjorde det rigtigt. Okay, vi skal lige putte noget gulv lige der. Lige så stille. Der. Og grunden til at der står fakler derinde, det går ud fra at jeg har sat for at undgå at der spawnede mobs derinde, tror jeg. Men er det højt nok? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5.
Så vi bare lige grave det hele ned her engang. Det er fint nok, det skal nok gå. Vi skal nok klare den sammen. Jeg har fået skrevet lidt mere på, på Minecraft-rappen, som jeg har tænkt mig, at når jeg bliver helt... Når jeg bliver helt færdig med den, så har jeg tænkt mig at offentliggøre den. Vi kontakte nogle folk og høre, om de vil være med til at lave noget video til den. Og når de, hvis de så siger ja, at så går vi i gang med at få optaget en god video til den. Altså når den er færdig, selvfølgelig. Og det håber jeg sådan bliver snart, selvfølgelig. Men som jeg har sagt på livestream, så er den eneste grund til, at jeg har begyndt at skrive den her Minecraft-rap, det er fordi, jeg var egentlig træt af, at det eneste Minecraft-rap på dansk, der lå derude, det er sådan noget amatør-lort. Ingen disrespekt overhovedet, men altså... det lyder bare lort, hvis man ikke kan finde ud af at rappe, og man så prøver at gøre det alligevel, ikke? Det er bare det, jeg mener. Så der er ikke noget, disrespekt til de folk, det handler om, der har lavet det. Men det lyder fandme dårligt. Siger det bare. Altså virkelig, virkelig dårligt. Men ja. Oh my god, nu bliver bare flamet. Brian, det kan du kræfte ikke til at sige. Jo, det kan jeg faktisk godt, fordi det lyder virkelig. Men ja, det var vist alt for den her gang. Vi kan også lige gjort os godt og grundigt upopulære. Tusind tak, fordi I gad os med, folkens. Jeg hopper lige i min seng. Sådan der. Brian from Denmark, signing off. Peace.